Første gang jeg kom kørende herned, først da jeg lagde mærke til, det var den der kæmpe store ridehal, der var der. Så jeg sad sådan oppe ad vinduet. Og så kiggede jeg så lige ud, og du tænker bare, nej, vi ender i fjorden. Men det gør man ikke. Man ender nede på Vejlefjord, og det er ret dejligt. Jeg tænker bare, at min hest, han vil elske at gå her. Her skal jeg være. Hestene kan gå i skov, de kan gå på asfalt, de kan komme ud i vandet og bade. Vi kan ride her i en kæmpe ridehal. Altså, vi har muligheder for al ridebanen derude, hvor vi bare har udsigt lige ud over fjorden og det hele. Altså, naturen er bare perfekt deroppe. Alle er sådan mere eller mindre samme aldersgruppe. Altså, vi er jo fra 8. klasse til 3.G, og alle har jo ligesom det her fælles holdepunkt om, at de går i skole her. Alle folk, der er her, vi er gode til at være om hinanden, vi er gode til at hjælpe hinanden. Hvis jeg måske lige er lidt sent fri, så er folk søde til at tage ens hest ind, og måske lige gøre den klar for en, så man er klar til at ride. Så vi hjælper hele tiden hinanden, og alle er altid klar for at hjælpe hinanden. Du får et rigtig tæt forhold til din hest ved at have den med på efterskole. Du kan både få undervisning, dressur og springning, og du har Signe og Jane til at hjælpe dig med. Hvis for mig er det første gang, at jeg havde min hest med helt alene og havde ansvar for den selv. Og her der er Jane og Signe rigtig gode til at hjælpe dig med. Det er også vildt fedt, at skolen har parter. Sådan, når man har part, så får man også et fællesskab til den anden part, som man har med hesten. Du får også en følelse af, at du lidt har din egen hest, fordi du får et virkelig, virkelig stort ansvar med din part. Du får bare et meget større indblik i, hvordan det er at have hest. Jeg kan godt lide at komplimentere min hest. Jeg siger, du har en god røv og sådan noget. Så er jeg over for min hest. Jeg siger, hvor du frækker, du er så lækker. Og det er han altså også. Jamen, det er han. Sådan er det bare. Der er en hyggeside, og så er der siden, der er en sport. Her handler det om at få et 600 kg tungt dyr til at lave en præcis bevægelse. Og det er der jo også en sport i, og det er jo også noget med elegance og sådan noget. For undervisningen, der har vi fået rigtig meget ud af det. Også i år nu, hvor vi har fået Signe som underviser. Jeg tror, alle i stallen i år, de har rykket sig rigtig meget. Alle pigerne, de elsker at være her, de elsker at være sammen med deres heste, og det gør bare, at vi elsker vores arbejde. Jeg kan også godt lide dig, Jane. Møgunger. Ja.